På venstre lige der. Lige på kørelsen. Ja, de kommer ud. Åh, fuck! Fucking løb, Bimsen angreb! Hvad så alle sammen? Velkommen til den her nye vlog. Vi er ude i skoven. Der er julelys. Overlevelse, du ved. Altså, vi er sådan ude i en forladt skov. Altså, jeg ved ikke, hvad vi laver her. Altså. Men vi er på vej derind. Nu vil jeg lige vise rundt. Det her, det er... Og derinde, der er der et skovmonster. Det har jeg nok fundet ud af ved at trykke på videoen, fordi det er mit clickbait. Nu ved I det, så I skal ikke regne med at se et skovmonster. Så er det bare clickbait. Jeg vil lige gå tilbage til de andre og se lige, hvad status er. Vi ses lige om... Ja, vi ses. Så det her det er Niklas vloggen fra Niklas Andreasen, godt. Jeg hørte lige, at du... Jeg hørte, at du snakkede noget om et toilet, ja. Det her det er vores toilet. Det her, det er et toilet, der stoppet. Vi har puttet en pose i, så... Vi håber ikke helt, vi kommer til at skulle skive. Men det gør jeg i hvert fald, kan jeg allerede mærke. Ja. Og hallo, det her er ikke det godt content. Det her, det er butterfly knife. Kan I se? Prøv at se der. Klar? Nu laver Victor lige noget sygt. Wow! Det der, det er views. Du se, det der, det er views. Det der, det giver views. Ny clickbait title. Sæt ild til skoven. Sæt ild til skoven. Skovbrand. Skovbrand. Ny clickbait. Hvorfor kan den ikke komme på? Er jeg mongol? Okay. Jeg opdaterer lige, når vi kommer ind i skoven, så vi ses lige. Hallo, vi skal ikke den her vej. Vi gør det alligevel. Vi skal ikke den her vej. Jeg gider ikke gå den her vej. Julius, vi går den her vej. Kom. Vent. Skulle vi den vej? Okay, ved vi går bare den vej, fordi jeg ser ikke nogen anden vej. Du er bøsserøv. Du er ikke en bøsserøv. Du er bøsserøv. Du får ikke en shoutout, find nok. Okay. Jeg vil give alle 5 sekunder til at give mig selv shoutout. Hvis det ikke når det, ikke mit problem. Du får 5 sekunder til at shoutout dig selv. Shoutout Niklas Andreasen. Det var 5 sekunder. Du får 5 sekunder til at shoutout dig selv. Jeg hedder S-Vlogs, og subscribe, hvis I gider. Det der hus, det er over. Vi har aldrig set det eller noget, det er så bare... Aldrig. Kom. Okay, vi skal derover. Niki Games. Det her det er bare Niki Vlogs, jo. Så. Ja, men jeg har ikke nogen Niki Games, for jeg er ikke en nørd. Eller, det er hvis jeg ikke hedder Niki Games, så nok højst synes, det hedder Vigo Games. Men nu følger jeg i Vigo Vlogs. Vigo Vlogs? Og det er altså... Hvis I gerne vil se mig game, lad mig lige vide det nede i kommentaren, og så kan jeg måske godt skriv ned i kommentaren, finde ud af et eller andet. Se den på Niki Games, så kan det være. Ja, hallo, lad være med at stjæle mit content for fuck. Dit content er shitty. Hvorfor stjæler du det så? Så siger jeg bare, at I skal lige gå ind og unsubscribe Niki Vlogs og Niki Games, hvis I altså følger ham, for I altså... Jeg ved, at det behøves ikke engang, for I har sikkert ikke engang hørt om ham, for han har sådan 10 subscribers. Her igen. Hvis I kan huske fra i går af... Hvis I kan huske fra i går af, det var her, hvor vi blev angrebet af bier, og videoen den er lige her. Nej, der er fucking alle vidt at kigge bag dig. Kunne bare gøre sådan, når du skal vlogge den vej. Dude, der er vips! That's pretty dope. Det var faktisk lige her, at vi blev angrebet. Så... Og der er fandme mange. Okay, vi går bare igen. Det var også her, vi var i går. Så i går, der explorede vi ikke engang særlig meget, men... Nu står vi her igen. Vi gik den vej. Nu går vi den her vej. Men nu går... Så lige 12 sekunder senere, så har vi lige fundet det her skur her. Nej. For helvede. Hvad er der derinde? Okay. Vi har fundet det, guys. Vi fucking bange for, der er et eller andet klamt der. 3, 2, 1. Jeg tror, at monsteret er derinde. Fuck af! Fy for helvede. Stein, hvad fuck er det? Der er fucking ting. Jeg skal lade også noget derovre. Bro? Er der låst? Der er fiskenet! Der er klam edderkop! Den svæver! Fuck af, bøsserøv! We're back! Vi skal længere ind i skoven og finde noget mere, du ved,
Der må være nogle flere hytter, tænker jeg. Du sagde, du kendte den her skov, men du først. Den her var en død ende. Jeg laver lige shout-out til S-Vlogs. Hans link er nede i beskrivelsen. Gå lige ind og sub til ham, og så er vi alle sammen på rette spor. Vi skal til højre, by the way. EXO, merch, dab. Hey, jeg kan se noget herfra. Kig derovre. Nej! Jo, vi går derhen. Vi har fundet en gård. Prøv at se det der derovre. Guys, vi har fundet en gård. Jeg tænker, vi skal derover. Er det ikke det, man kalder et kolonihavehus? Jeg tænker, at vi skal over til det der, den der lille gård, I så der, lige det der på lille klip. Der er mange i den ene. Ja! Så det er det, vi gør. Vi ses lige om nogle sekunder igen, og så ses vi. 12 seconds later, and we just found this house. Look at this house. Look at this. Ah! Jeg er faldet lige, men vi er tilbage, og vi har fundet det her hus. Så jeg tænker lige hurtigt, vi skal lige hurtigt filme. Altså det her, jeg ved sgu ikke. Det ligner sgu der bor nogen, men jeg ved ikke. Det kan også godt være clickbait, det her. Broke into a house. Police called. Vi går lige ind og spørger dem, om det er okay, vi filmer på deres grund. Jeg ved sgu ikke, hvordan det kommer til at gå, men lad os lige se. Jeg tror, han er psykopat, eller sådan ham, der bor derinde. Han der står på døren, bank, venligst på. Det er lidt fucking klart. Ikke den. Altså, når der står en så tydeligt, bank, venligst på, og så et udråbstegn. Dude. Så ved man bare, når det kommer. Ja. Det der udopstegn, så ved man bare, at det er nogle sure mennesker. Men tror I, der er nogen, der er inde det? Ja. Nej, fordi... Jo, der er sådan... Så kommer de ud nogle dage. Jeg ved det ikke, men... lad mig lige vide, om vi skulle gå derind. Fordi så er vi da helt sikkert gøre det. Vi laver en vote heroppe. I kender det nu. Oppe i højre hjørne, så er der sådan en lille i. Der kan I lige trykke, og så kan I vote på, om vi skulle gå derind i morgen, eller om vi ikke skulle gå derind. Så... husk at vote, og så finder vi ud af det i morgen, ikke? Gå nu bare over og luk. Fucking pøsse, jeg sådan ikke siger. Hvor? Lige på der, de kommer ud nu. Hvor? Vi sidder lige der. Nå, fuck! Fucking løb, clickbait! Vent, det er ikke clickbait, for det sker! Vi løber lige fucking lidt. Åh, jeg breder om, løb! Er der pigerne efter os? Min fucking telefon! Nej, du ikke. Hallo, hvor er vi? Vi skal den her vej, Hold lige stag efter os. De der piger, de giver sgu ikke op. Kom nu. Au. Okay, vi er tilbage. Holy fuck. Hvad fuck snakker du om, og så kigger jeg bare på alle. Var der Vestbro, der var fucking mange, jeg kom bare... Fuck, det var. Hallo. Det der egentlig bliver titlen på den her vlog. Dab. Det her bliver titlen på vloggen. Ærligt vips. Angrebet af Vipsebo. Hvor vi sover. Men anyways, det var vloggen for i dag. Nu er vi bare tilbage i campingvognen, og vi hygger bare med noget musik og alt muligt. Så subscribe, like and subscribe, og vi ses.